Hvad så der, Nufia, og jeg er klar med noget mere Skywars Insane Mode. Og vi kommer her fra start med noget poison, som jeg jo godt kan lide, og kaste på folk. Det kan vi godt lide. Lad os se, jeg har enchantment kittet igen. Jeg skal se, om der ikke er nogen andre spændende kits. Hvad er jeres yndlingskit? Det må jeg faktisk gerne svare på derude, fordi det kunne være lækkert at vide, hvad for nogle kits man måske skulle håbe på at få, og ja, hvad I synes er bedst. Hvis I kan høre noget, der siger dyt, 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 så er det en bilalarm ude foran mit vindue. Ikke helt optimalt. Lad os være ærlige omkring det, men den stoppede der. Så er den jo fuldstændig ligegyldig. Nu er den ude af livet, eller nu er vi videre i livet, og den er ude af verden. Så lad os da skynde os at komme videre, komme ind til midt måske, og få nogle ting og sager, som vi godt kan lide at få. Vi kan godt lide at få ting og sager. Lad os lige se, om vi kan få ham derud. Det kan vi godt. Ham der er i hvert fald nemmere at få ud, end vi er. Så lad os se. Han ryger ned der. Super luper. Han skulle aldrig have kastet efter os. Han lagde sig ud med den forkerte. Den forkerte Nufi boy. The one and only. Men han lagde sig i hvert fald ud med den forkerte, uanset om jeg er den eneste, der hedder Nufi eller ej. Jeg er i hvert fald tosset nok til at hedde 33 sekunder. Jeg tænker, at det er okay at poppe den allerede der, fordi så går vi ind på ham her. Han har ingen idé om, at vi kommer der, og han har ikke enchantet sit gear, så han er meget dårligere gear end os. Så lad os tage her og lige kigge, hvad han har efterladt til os. Har han taget det hele? Det tror jeg. Måske han har været klog nok til at gøre. Vi skal i hvert fald nogle sko på. Sko har han. Er en Protection 1 Helmet Iron bedre end en ikke enchanted iron helmet? Det ved jeg ikke. Det må I gerne svare på derude også. I er så kloge, så det kunne godt være, at I også vidste det. Det vil jeg i hvert fald skyde på, at I gør. Fordi I ved så meget. Og det mener jeg sgu. I er nogle gode mennesker derude. Holder meget af jer. Men lad os se, om vi ikke kan få... ham der, han ser rimelig bæst ud. Lad os da lige lade være med at dø til ham. Det gjorde vi. Men altså, nummer 3 i første spil, det lille opvarmningsspil, lad os komme videre. Opvarmning, done. Første spil, tabt. Andet spil kommer her, og det forhåbentlig vinder vi. Og lad os se, hvad vi gør her. Skal vi gå over på den island derovre? Øj, fin gear. Det betyder, at vi får et lortesvær. Lad os se, om jeg har ret. Jeg havde ret, men godt gear. Det kan vi godt leve med. Lad os se her. Pop en masse af dem her, lige for at komme i level 10, det er helt perfekt. Lidt for meget, men så har vi altid til senere, hvis der skulle være noget. Lad os se her, hvad vi kan gøre. Vi tager bare en level 2, projectile protection. Og en level 1, projectile protection. Så vi fik 2 protection, og om den kommer nu. Så det er helt fint, så tager vi ham her. Mens han gjorde det der, det var lidt mærkeligt, at han lige bakkede ud der. Jeg slog ham selvfølgelig også, men det burde ikke være nok til, at han faldt helt derud. Så lad os se. Der er en der. Har vi nogle æg? Det har vi. Nå, æg. Det gider vi ikke. Nej, fy for helvede. Nej. Det gider vi satme ikke. Men vi skal i hvert fald have nogle blocks. Og det får vi her. Det bliver ikke det pæneste byggeri her. Lige med nogle bookshelves der, og så lige gå over til noget stone. Men det er vist også lige meget. Det eneste problem her er, at vi ikke rigtig har et særligt godt svær. Så det bliver nok på en knock-off, at vi skal have fat i fyren heroppe. Hvis der er en heroppe. Forhåbentlig har han ikke hørt os heroppe af stigen. Det har han ikke. Forhåbentlig har han ikke været på at tage chesten. Det har han heller ikke. En power 5 bue. Don't mind if I do. Og det gør jeg. I do. Jeg er en due. Og duen er en due. Jeg er en duer. Så lad os se. Vi kan måske lige se, hvor mange der er tilbage. Der er 2 spillere tilbage. Jeg er da ikke klar over. Det var dumt. Det er jeg godt klar over. Jeg er klar over det der, det var dumt. Men jeg er ikke klar over, hvor han er. Jeg prøvede at scroll hen til min vand bucket der, sådan så jeg lige kunne måske lige have brugt den til ligesom at lande blødt. Det kan vi lige se, om vi kan gøre her. Det gjorde vi der. Fint.
Fint, fint. Så lad os se her, om vi lige kan... Ups, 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 ups. Du er rimelig tanket op, hva'? Ja, det har vi... Det skal vi ikke have noget af det der i hvert fald, det er helt sikkert. Ja, så rammer vi overhovedet ikke, det er også fint. Men det gør vi så der, og så ryger han ned. Ej, perfekt taktik. Vi vinder andet spil, så lad os se, om vi kan vinde tredje også. Det kunne være lækkert. Kunne det ikke? Det tænker jeg, det kunne. Så er vi på et af mine hademaps. Det er jeg ikke bleg for at sige. Det er virkelig ikke et map, jeg holder særlig meget af. Men... Lad os se, mens ham der står og tager kisten. Kan vi så få ham ud? Kan vi måske? Åh, det kunne vi ikke. Men det var et forsøg værd. Lidt griset gjort, men vi prøver nogle... Dick moves en gang imellem, og det må man godt. Det må man godt. Men jeg hader det her map, jeg hader det. Det er simpelthen ikke til at komme ind i midten, og det er ikke til at komme over til de andre. Det er så nemt at blive skubbet ned. Det er virkelig ikke mig. Jeg hader æg og snibbold i det her spil. Det er da det værste skrald. Men jeg bruger dem flittigt selv, så jeg tror ikke, at jeg har lov til at sige så meget der. Men lad os da bare drikke vores Fire Resistance Potion. Sådan en her map plejer normalt heller ikke at tage mere end sådan 5 minutter. Så hvis vi har det her i de tre første, så tror jeg, at jeg vil være fint tilfreds med det. Men lad os se, om vi skal bygge lidt ind i midt måske. Vi kan også lige se, om vi ikke lige kan få nogle snibbolde på ham her. Det kan vi i hvert fald godt. Og lad os se, om vi kan skubbe ham over det der hul og skubbe ham helt ud. Åh, det var tæt på. Hvis vi lige havde fulgt ham lidt bedre der, så kunne vi nok godt have gjort det. Lad os se her. Han har bare en ting, som jeg meget gerne vil have. Og det er den bue der. Lad os da bare lige hoppe op her, og så lige gøre sådan der. Så rammer han os i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, hvad planen bliver af her. Planen var lidt, at jeg skulle hoppe ned der i midt, fordi der er nogle rigtig gode ting, men det er bare ikke til at komme ned i midt. Men det er da heller ikke til at komme herhen. Men det var det alligevel måske. Lad os se, om der... Hvad han gør. Hvad han laver. Det er lidt intenst. Han blev lige skubbet tilbage der, så det var fint. Og han hoppede ned der, eller hvad? Det tror jeg, han gjorde. Ellers blev han skudt. Ellers så hoppede han bare ikke langt nok. Det var i hvert fald mig, der kørte ham i void, stod der. Det passer ikke helt. Det... Lad os da tage den. Lad os da tage den, det er fint for mig at lige få et ekstra kill der. Og så der får vi endnu et, og det er fint. Det er fint lige at få et kill igen. Så lad os se her, hvad han havde. Protection og Blast Protection og Feather Falling. Det er i hvert fald bedre, end det jeg har lige nu. Og så har vi to spillere tilbage, og det er ham derovre. Og vi har en Power 1 bue, så må det ikke kunne være muligt at få en lille vinkel på ham. Det tror jeg godt, det kunne. Han har i hvert fald ikke set, at jeg tog buen frem. Åh. Unlucky. Så lad os se, har vi et enchantment table? Ja, har man taget en enchantment table? Han har ikke taget en enchantment table. Ingenting her. Lad os se. Ham her, han er ikke bange af sig, må man sige. Eller er han? Det er et godt spørgsmål, om han er det. Det er han ikke. Han prøver den. Og det burde jeg også prøve lidt mere, end jeg gør. Men jeg er lidt ham fedtspilleren her, som jeg hader at spille mod selv. Og nu har jeg ikke flere pile, så det er jo ikke godt. Og jeg ramte ham ikke. Så det er helt fint. Sådan. Easy win. Easy life. Og det var sådan set vores tredje spil. Men jeg synes måske, at det er gået lidt for hurtigt. Så lad os da lige åbne nogle souls. I stedet for lige at tage et spil mere. Så lad os se, om vi kan få nogle souls her. Det forstår jeg ikke en skid af. Det var måske, fordi jeg ikke havde taget den fra sidst. Det forstår jeg heller ikke en skid af. Vi har fået healer kit. Jeg forstår ikke en radis af det her. Hvorfor roller den ikke? Det kan godt være, at den bare ikke gør det mere. Skal jeg ikke kunne sige, det var lidt irriterende fra tid til anden, men jeg synes da også, at der var lidt noget charmerende ved det. Men lad os da se her. Lad os da lige få 50, så kan vi lige åbne en del her. Small bag of coins. Er det bare sådan her, man gør nu? Den roller ikke rigtigt. Night kit. Det havde jeg i forvejen. Det er faktisk også lidt rart. Men det er også lidt nederen. En lille smule nederen. Det går lidt hurtigt.
Der er ikke så meget spænding ved det. Det der, hvor man lige sådan, åh nej, land lige på det rigtige. Var det virkelig det? Hold da op, de her souls, de får hurtige ben at gå på, når man når man bruger dem sådan her. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Jeg tror, det er en fejl. Armor kit, team. Det havde jeg ikke. Medium bag of coins, det har jeg helt sikkert haft før. Orange cage, det gider vi ikke have. Night kit, den synes jeg hele tiden får. Endermaster, det lyder lækkert til gengæld. Det er da helt sikkert noget, vi skal prøve med Kovates. Finder jeg ud af, om Endermaster, er det en enderpod, man får der? Det lyder rimelig OP, men okay, men det må vi da lige prøve at se med den næste, jeg spiller Team Sky Wars med. Og så har vi en tilbage. Og det er selvfølgelig night, fordi det er jo det, vi hele tiden får. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set den med. Og husk at like, hvis I kunne lide videoen. Og så ses vi en anden gang. Hej hej.